Når jeg siger dykpumpe, så tænker du da, jo, det ved vi da alle sammen. Vi har da alle sammen dykpumpe ude i skabet derude. Dykpumper havde jeg hørt om, men måske er det også fordi jeg er landbo. I hvert fald var det en god dag, da min bedre halvdel sagde, skulle vi ikke lige til at kigge ned i brønden? Jo, når man bor langt ude på landet, så har man sin egen brønd. Jeg har sådan en god stor brønd, der står, det ved jeg ikke, 3-4 meter fra huset. Fordi, ja, brønde, det havde man jo, når man boede langt ude på landet. Selvfølgelig har man det. Den brønd, den var helt fyldt til kanten med vand. Det har faktisk aldrig stået så højt, i hvert fald den tid, jeg har boet der. Når vandet står meget højt i brønden, så står det nok også højt alle mulige andre steder på grunden. Og ja, det gjorde det sørme også inde i mit hus, der hvor vi havde fjernet jord. Så opstod tanken om en dykpumpe. Og en dykpumpe, det er sådan en fin lille blank ting, man sænker ned i det sted, hvor der er vand. Det her, det var brønden. Så havde jeg købt 40 meter blå plastikledning, som så blev rullet ud på bundens mark. Og så satte vi den til at pumpe. Og pumpe, og langsomt så faldt vandet. Og når vandet faldt, så faldt det jo heldigvis også ind i huset. Men nu er vi jo ikke født i går og tørret på kakkelovnen i nat, så man kan jo godt regne ud, når der er vådt alle steder. Så kommer grundvandet selvfølgelig bare igen. Det der var en absolut midlertidig løsning, men bare for at se, kunne vi gøre noget. Så hvad pokker gør man, når man har brug for en løsning, der er lidt mere end at vi trykker på en knap, og så er der noget, der suger det væk. Så snakker man med sit gode håndværkersjak, og så siger de, nu skal I høre her. Vi ved lige præcis, hvad der skal til i den her situation, så I kan sove godt, uanset om det regner eller sner. Så ja, det var rigtig, rigtig godt, at vi kom ind på den næste løsning, som jeg vil fortælle dig om her lige om lidt. Der var det der grundvand, som allerede viste sig, da vi startede med at grave de første huller. Der var det der vand, som havde sin helt egen dagsorden, og som jeg jo forstyrrede, eller min håndværker forstyrrede ved at grave os ned i dets domæne. Så hvordan laver man en alliance med vand, udover at investere i en dykpumpe? Det gør man selvfølgelig ved at dræne det. Ding! Det har landmænd jo gjort i, nu skal jeg til at sige tusindvis af år, det var måske også så meget sagt, men landmænd har jo gjort det i lang tid. Så, da det først der blev tegnet på væggen, hvordan vi kunne gøre det, så var jeg jo ikke længe om at bestille 50 meter drænrør af fineste kvalitet, det vil sige med filt. Slangen var pakket ind i filt. Og en hulens masse lega, fordi så blev der gravet lige så fine baner, som slangen kunne ligge i. Fordi vand vil gerne derhen, hvor det er nemt at være, ligesom os andre. Har vi meget til fælles med vand. Så hvis der er fri passage, så snupper vandet jo den vej. Og så det listige, det er jo, at man så lukker vandet ud af huset. Der blev gravet ud under muren, og så blev der anlagt faskiner, så vandet kunne suges derude i. Hvad vandet vil ude på den anden side af min mur, det må det helt selv om. Men det var virkelig en lettelsens dag, da det var sådan, gud ja, det er det, man kan. Så nu kan der soves trygt, også selvom det regner. Drænrør. Bing! Smart. I et stort renoveringsprojekt, der er der ufattelig meget, der skal køres væk. At jeg grinede af mig selv, da jeg stod, inden vi gik i gang, og købte 20 liter spande, og så tænkte jeg får pengene tilbage. Er der noget, vi har brugt, så har det været de der spande, fordi de har transporteret jord, de har transporteret beton, de har transporteret gulvsmuld, you name it. Det har virkelig været guld værd. Men jeg vil anbefale, at man lige overvejer, om man orker eller har tiden til selv at stå og køre trailer efter trailer afsted på genbrugen. Det er også enormt tilfredsstillende. Læs efter læs
Og der bliver jo mindre og mindre og mindre af det, heldigvis. Det kan også godt være, at det bare er godt at få et stærkt håndværkersjak til det. Men underkend ikke, at det hober sig op i bunker og i poser og i spande alle steder. Væk skal det på den ene eller på den anden måde. Så er det op til den enkelte, hvordan man synes, det kommer væk. At det skulle være fliser, der skulle være i mit køkken, var der ikke så meget diskussion om. Det skulle være nemt. Det skulle være noget, hvor der godt kunne ligge 2 krummer, uden jeg kunne se det. Og så er det lidt et hjem, nu taler jeg helt fra en regning, hvor man måske nogle gange godt kan gå ind med gummistøvler. Slidstærkt og rustikt og noget, der passede til huset, det var meget vigtigt for mig. Jeg ved, at min håndværker, der skulle lægge gulvet, han sagde, Jana, sagde han så, du er en bandit, du har købt små fliser. Så er det sådan, ja, eller små. Så sagde han, de tager lang tid at lægge. Ja, så tog det lidt længere tid, end jeg lige havde tænkt. Men hvad? Altså, det vigtigste er jo, at man får fundet den belægning af den ene eller den anden slags, som man synes vil klæde huset, og som man bliver glad for, og måske også fremtidssikre projektet lidt. Så jeg er så super glad for mit valg, og det passer til det, og det passer på en eller anden måde meget mere mirakuløst til køkkenet, end jeg lige havde tur forudse. Jeg havde så ikke selv tænkt, at det også endte med at komme til at passe til fliserne på mit badeværelse, men det havde jeg overhovedet ikke overvejet. Men det gjorde det. Tjek på fliser. Det tager noget tid. Det koster sørme også nogle penge, men sådan er det jo med det projekt. Vælg det, du bliver rigtig glad for. Du kigger på det hver eneste dag og hele tiden.